Hvad vil du? Hvad vil du, Theo? Hvem skal du ringe til? Hvem skal du ringe til? Farfar. Skal du ringe til farfar? Ja. Hvordan på Skype? Ja. Hvor er farfar henne? Farfar. Så prøv at ringe til farfar. Prøv at ringe til farfar. Hvordan ringer du til farfar? Ja. Prøv. Det der. Okay. Ja. Og hvor skal du så trykke hen? Hvor er farfar henne? Hvor er farfar henne? Hvor er farfar henne på Skype? Ja. Det er farfar. Ja, og hvor skal du så trykke hen nu? For at ringe til farfar? Ja. Er det farfar? Ja. Okay. Kan du sige hej farfar? Tak. Farfar. Så prøv at ringe til farfar. Så skal du trykke på den grønne.